Hej, mit navn er Lasse. Jeg har lavet et brandsystem til RC-biler. Det fungerer ved, at der sidder en sensor foran og en bag på det. De sender simpelthen ultralyd ud, så den så finder ud af, hvor lang tid der går, før det kommer tilbage igen. Og den måde det fungerer på er, at den sender det ud, så rammer det væggen, og den kommer tilbage igen. Jo længere tid det går, jo længere væk er den fra væggen. Og hvis den kommer tilbage igen, så er det fordi væggen er rigtig langt væk. Og på den måde kan den så finde ud af, hvornår den skal bremse. Der er 2 hjerner i den her. Den ene den sørger for at modtage input fra ultralydssensorerne, sende det videre til den anden, som styrer hele motoren og hvordan det fungerer. Så har jeg en masse software, som jeg har programmeret, som man uploader til de hjerner, der sidder derinde. Og ja, det er sådan set den største del af projektet at lave det. Og det her, det gør sådan cirka 80 kroner at lave sådan en her. Og hvis du har en RC-bil 2.000 eller 4.000, hvor mange den nu koster, så vil det nok være lidt bedre at spare nogle penge, end at bruge en masse penge på reservedel, fordi den er gået i stykker af at køre ingenting. Det er en prototype, og det indebærer, at der er en masse ting, der gøres bedre. Og det er for eksempel, at du kan tilføje flere sensorer, så den ikke ser skråt, hvis du kommer, så du ikke noget af det ene hjul, fordi det kun er, fordi sensorerne ikke kan se det foran. Og så kan du tilføje drejning, så den kan dreje udenom ting, så den ikke kan nå bremse nok. Og så kan du gøre. Og så lige nu der er problemet med, at den kan finde på at køre baglæns med fuld fart, hvis du kører din hånd 2 gange forbi den bagerste sensor, hvilket ikke vil være særlig godt i en færdig version. Den her version, den virker faktisk næsten ikke. Så, og så vil den her også have en mindre hjerne, den færdige version, fordi ja, du kan have det her. Så den færdige version, hvor du bare lige kan rive ledningen ud, så virker det ikke. Og hvor skulle de ikke sige her? Det ved jeg ikke. Sådan ser den ud. Ja, skal vi prøve at gå ud og køre med den? Og det er et super fedt system. Og hvis du gerne vil vide mere, så kan du gå ind på min hjemmeside, så du kan se linket til lige herefter. Vi ses.